Jeg skriver på en historisk kollektiv roman. En roman, der har et antal hovedpersoner. Det betyder så også, at det er en lidt stor roman, fordi jeg sætter pris på, at disse hovedpersoner har en dybde, der gør dem realistiske som mennesker, og at de ikke bare er skabeloner, der trækkes ind for at kunne nogle bestemte ting, som passer ind i plottet. Jeg gik i gang med at skrive bogen, fordi at jeg fik en idé til en af disse hovedpersoner. For at kunne forstå dybden og de processer, der dannede denne hovedperson til at blive, som han er, der fandt han meget interessant, så gik jeg lidt bagud og så sagde, hvordan var hans fortid, hvordan var hans opvækst, hvad der gjorde, at han nu er blevet den, han er. Og det gjorde så lidt til min egen overraskelse, for den startede ikke som en kollektiv med, at de andre personer trådte frem som nogle centrale personer til at belyse den tid, som romanen den foregår i. Det samfund, som jo dengang, den foregår fra omkring 1890 til omkring 1. verdenskrigs udbrud i 1914, så var et samfund fuld af succes. Teknikken stormede frem, kolonierne blomstrede, byerne groede, landbefolkningen den blev mindre fattig. Alt kørtes i smør og olie. Videnskaberne havde næsten kortlagt hele verden, og den måde den hang sammen på. Og jeg vil jo bare nævne sådan noget som inden for videnskaberne, kvantemekanikken, relativitetsteorien, og inden for psykologien, der kan man sige Freud, og inden for musikken kan man sige Mahler for eksempel. Og det var sådan et blomstrende miljø. Og hvorfor fortsatte det ikke bare, kunne man sige til sig selv? Hvad var det, der skete? Der gjorde, at det ikke havde bærekraft nok, men at vi blev nødt til at vikle os ind i en verdenskrig. Det jeg gerne vil fortælle, det er, hvordan magten påvirker folk. Vi er alle sammen del i magt og magtstrukturer, og vi, mener jeg, er måske ikke dygtige nok til at håndtere den magt, som vi laver i samfundet, gennem vores teknologi, gennem vores kommunikation, gennem den måde, vi påvirker andre mennesker på. Og historisk så kan vi sige, at det lykkedes jo ikke dengang, hvor alting var en succes. Måske var der nogle underliggende kræfter i, kald det underbevidstheden, eller hvad du nu vil kalde det, eller kalde de store skæbnelove, nornerne, som det hedder her i vores nordeuropæiske religiøse tradition fra gamle dage før kristendommen. Der er måske nogle kræfter, der påvirker usete og virker bag kulisserne i det teater, som vi til daglig arbejder med, læser om, virker i, overraskes over, som vi kalder virkeligheden. Og vi har jo noget, som man kalder et paradigme, det vil sige sådan et sæt af værdier, som gør, at man hurtigt kan finde ud af, om man er uenig med en eller anden, man ser i fjernsynet, eller enig med vedkommende. Mange af de paradigmer eller baggrundssandheder, dem er vi ikke selv helt klar over. Jeg undtager absolut ikke mig selv. Men det er sådan, at der er ting, der styrer en, uden man egentlig rigtig lægger mærke til det. Og de styringsprocesser, de styrer jo mange mennesker. Alle dem, man er enige med sådan jævnt hen, bliver styret på samme måde som en selv. Derfor kommer ens muligheder for, at tænke og opleve selvstændigt. Og det er jo også en stor opgave at kunne klare hele verden selv, uden at rette sig ind efter, hvad andre mener. Men det bliver svært for en at klare sig selv helt. Derfor kan vi ikke gøre det. Derfor så knytter vi an til de der gængse sandheder, og derved overser vi en mængde ting. Og det prøver jeg at demonstrere, at der sker ting, som bliver overset, eller skjult, for man ved ikke, hvad man skal stille op med dem. Og derfra, fra kulissen, der virker de at styre eller et højere grad, end vi skulle tro. Hvad er det for nogle processer, der får en til at vælge livsbane, og er valget af livsbane måske i virkeligheden en illusion? Det er noget, man kommer til, det er noget, der så sker, og så sker der det, som en mand har tankegang. Ja, i livet, det er det, der sker, mens man planlægger noget andet. Faktisk 8
8 historier. De 5 første, det drejer sig om at præsentere de 5 hovedkarakterer, så man får et fyldigt indblik i deres fordel, deres styrker og deres svagheder. Og så bagefter så bruges de sidste 3 historier til at vise, hvordan deres skæbner vikler sig i hinanden. Den første historie er sådan set meget karakteristisk. Det er en far, en succesfuld mand i Wiens finansverden, som på vej til sin søns skole, hvor rektoren en svedende og generet og forvirret rektor prøver at gøre rede for, at hans søn har deltaget i et seksuelt eksperiment sammen med en skolens ledende drenge. Og det ved han ikke, hvad han skal stille op med, især over sådan en fin mand, der er underdirektør i et af Wiens største finansforetagender. Det er for eksempel en starter på det. Sidenhen så den stakkels dreng, han trives ikke, hvor han er. Han er en sød og flink og rar dreng, men han har nogle kognitive problemer. Han er ordblind, og han er talblind. Og det egner sig ikke så godt til en karriere i bankverdenen. Men det er en sød dreng, der godt kan lide dyr. Får han så lejlighed til at blive dyrepasser eller noget? Nej. Men han får måske nogle andre muligheder, der gør, han kan leve nogenlunde. En anden karakter er en kvinde, der er en fuldstændig modsætning. Og hun er jo datter af en spansk operasanger inde, som er fuldstændig ligeglad med hende. Og faren er en tysk levemand, der fungerer som militærattaché for den preussiske stat i Italien. Og han er charmerende og rimelig dygtig til sit fag, men han tager sig ikke meget af sin datter. Han har nemlig fået en engelsk barnepige til at tage sig af. Og datteren, hun er kreativ og intelligent og på alle måder en, der frygtelig gerne vil i gang med livet. Man kommer nogen til det. Hun får en rolle i de sidste historier. Og en af de ting, som hun kan i tilgift til at spille udmærket skak og være en lille geometer, som det i gamle dage i matematikken, når man interesserer sig for geometri i ens ben, så har hun den egenskab, at hun kan snakke med dyr på en meget dybere måde, end de almindelige mennesker kan snakke med dyr. Hvilket gør, at hun har et helt andet blik for, hvordan verden hænger sammen. Et blik, som hun så får mulighed for at bruge i de senere historier. En anden af karaktererne er en pige, der hedder Vera, der vokser op i en lille landsby i Ungarn. Hendes far handler med tomater. Det går familien fuldstændig galt, uden de egentlig på sin vis er egen skyld. Men de handler måske lidt forkert. Eller er i en verden, hvor den primitive landsby, hvor sygdomme og ulykke og overtro, det hænger sammen på en måde, som samtidig er en uheldig kombination. Og hun kommer så ud for nogle forhold, der chokerer hende, fordi den præst, der er meget velmenende i landsbyen, han går i dag med nogle eksperimenter, som han nok ikke magter at gennemføre. Og derved så bryder han psykisk og til dels også fysisk sammen. Målgruppen på min bog, det er primært folk, der er interesseret i, det er faktisk hvem som helst, der er over puberteten, der er interesseret i, hvordan menneskene er indrettet, hvordan samfundet er, og hvorfor det er blevet sådan, og hvad der er for kræfter, der kører de processer, som ændrer i samfundet, og som derved ændrer ind i de enkelte mennesker. At samfundet ændrer sig er abstrakt og uinteressant, men hvordan det ændrer det enkelte mennesker, det er virkeligt. Og det er interessant for alle. Så kan man så forholde sig positivt eller negativt til det, som jeg prøver at berette om. Men jeg tror, det vil være vanskeligt at lægge fra sig på grund af den kombination af, hvad skal vi sige,
dagligdagens tragedier og de meget store processer, der kører iblandt os mennesker.